Hej. Så en lille update herfra. Jeg sidder lige nu udenfor, fordi det er endelig begyndt at være koldt nok til at kunne sidde udenfor. Klokken er godt nok ved at være 6-7, så det er ved at blive sent. Jeg vandt min Powderpuff-kampe, så vi vandt over seniorerne, hvilket er vi de første juniorhold til at gøre i Arborview History. Så det var rigtig dejligt, og jeg er så stolt over at kunne sige, at jeg har gjort det. Det er ret intens herhjemme. Men jeg har en mulig familie i ærmet. Så det bliver spændende at se, hvad der sker med det. Og det går så småt derhen af mod en lille flytning, men who knows, hvad der kommer til at ske. Homecoming week er den her uge, eller det vil sige, det er faktisk onsdag i dag, så det har været den her uge. Første dag, der var det... Hvad var det første dag? Pyjama day. Så der havde man sit nattøj på i skole, og det var rigtig sjovt. I går, der var det turistdag, så det var ret nemt. For mig i hvert fald. Og i dag var det Hillbilly Day, som er sådan bunderøv-agtigt. Ja, det vil jeg også nok sige, bunderøv. Og i morgen, der skal vi have vores homecoming trøje på, som er sådan en grå trøje, hvor der så er sådan noget grimt print på, men alle tager det på, så det er fint nok. Og den har jeg købt. Alle de trøjer, man kan købe på skolen, har jeg stort set købt, fordi jeg vil ikke gå glip af noget. Så det er det, jeg bruger stort set alle mine penge på. Men det er hyggeligt nok. Og vi har også vores kamp i morgen. Vores homecoming game. Så det bliver også rigtig spændende. Det glæder jeg mig også meget til. Jeg skal have lavet min negle i morgen til homecoming. Fredag, der skal vi have rødt, hvidt og blåt på, som det amerikanske flag. Og vi skal ikke rigtig noget fredag. Og lørdag er selve homecoming. Jeg synes, det er lidt mærkeligt på en lørdag, men altså, det er bare mig. Og vi er en stor gruppe på 14 mennesker, der skal ud og spise sammen, og have taget billeder sammen. Og så tager vi til selve homecoming-festen. Og bagefter så tager vi til Yogurtland, og så tager vi hjem i jacuzzi. Party! Så det bliver rigtig sjovt. Søndag, der skal jeg hjem hos min bedste veninde Haley. Min anden bedste veninde, udover Malin. Der skal vi... vi skal se Mormon Conference, som er sådan bare en konference på tv, hvor alle bliver i deres pyjamas, og så er der stor morgenmad, og så man bare og hygger til det. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og jeg har mødt en dreng, der hedder Jonathan, og vi har det rigtig hyggeligt sammen. Han spurgte mig forleden, hvad vi var, fordi det er jo et mærkeligt system herhen. Og vi går rundt og kysser lidt og holder i hånden, og det er meget hyggeligt, men ærligt talt, så ved jeg ikke rigtig, om det bliver til mere end det, fordi han er ikke så spændende igen. Så det bliver spændende at se, hvad det bliver til, men det må vi se, hvad der sker. Jeg fortryder, at jeg ikke lå Haley tage mig ind i hendes familie. Men what doesn't kill you makes you stronger. Og det er det, jeg lever på lige nu. Jeg er så glad og taknemmelig for at være her, så jeg har ikke rigtig tid til at tænke over, hvad det er, jeg fortryder og så videre, men det er en af de ting, der fylder meget lige nu. Og jul kommer snart op, og det der er rigtig mange, der snakker om, og det gør mig lidt ked af det en gang imellem. Og det er sgu lidt hårdt, undskyld jeg bander, men det er sgu lidt hårdt at stå på egne ben i alderen af 16, men jeg synes sgu, jeg gør det ret godt. Jeg vil klappe dig selv på skulderen. Jeg ved godt, det er egoistisk, men det synes jeg er okay at være en gang imellem. Men det var sådan set alt herfra. Elsker jeg derhjemme, og jeg synes det snyder, at I alle sammen får lov til at sige hej til Canuckborn og Thomas og Rose og Noah og alle dem. Så giv dem en stor krammer og et stort kys, hvis I ikke ser det her, og
Love you, miss you. Jeg tænker på jer. Hej af mit hjerte hver dag. Og vi ses. Hej.